Hej Julie. Hej. Julie, du er lige startet i dag som deltidsbrandmand her på Station Varde. Ja. Og du er lige blevet færdig med grunduddannelse indsats, og derfor kan du starte i dag. Hvad har gjort, at du har søgt ind som brandmand? Jamen altså først og fremmest, så har jeg altid haft et drøm om at blive brandmand, og altid haft en drøm om at hjælpe folk. Og det andet aspekt, det er, at jeg gerne vil bruge min krop noget mere. Og så tænkte jeg, at det var faktisk en god mulighed for at gøre begge dele, og være deltidsbrandmand. Ja. Har det nogen speciel betydning for dig, at det er på deltid? Helt sikkert, fordi at der er så mange andre ting, jeg også går og laver, og så får jeg ligesom mulighed for at gøre alting på samme tid, så jeg får mulighed for faktisk at være brandmand i det hele taget. Så fint. Og hvis du også godt kunne tænke dig, ligesom Julie her, at blive deltidsbrandmand, altså lave noget ved siden af alt det andet, som du også gerne vil, så hop ned i kommentarsporet lige nede under. Klik ind for at blive brandmand nu. Se om din lokale station mangler dig. Og så glæder jeg mig til, at du kommer og bliver min nye kollega. Vi ses.